Jeg havde fødselsdag i går. I går der var mor og far på besøg, og sammen var vi nede og se Sif og Mark lave gymnastik. I dag er jeg så heldig at have besøg af Line og Troels og Andrea og Olivia, og vi sidder lige og hygger med desserten, som er frugtsalat med råcreme. Hej hej. Så er det, jeg kan sige, hvem er det, så der skal sige noget? Det kan jeg gøre. Hej Lars. Vi nyder det rigtig meget. Jeg er desværre blevet så forkølet, så jeg kan ikke smage helt så meget. Men jeg mærker, Jeg sagde, at det smagte godt. gør det også. Det er jo fordi, hun har taget så meget af råcremen, at det hele det smager sødt. Det er så lækkert. Hej hej. Ja, hej Lars, du skal lige kigge over til mig. Ja, det er den anden vej. Lidt mere. Sådan, nu er du der. Vi er jo kommet på hold sammen, så for næste weekend, jeg skal jo se på Magnussen, han slår en franskmand, det er Grosjean, så ham kører du ud på, men i hvert fald på samme hold i år, det glæder jeg mig til at følge. Hils familien og sige tillykke til din datter fra mig. Fine råd. Hej hej. Vi er lige Olivia op fra gulvet. Olivia, prøv lige at se herovre. Olivia. Lejesjern er på gulvet. Yes. Nu er flere på gulvet. Hej hej. Hvor er det? Kan vi vise dig? Vi kan bare vise den. Og så siger hej Lars. Hej Lars. Tak for det. Lars, jeg elsker dig. Hvor så mand. Det var fint. Hvor så baby. Se. Så fint. Jamen, fra det kolde nord. Ja. Med slud. Og far er også lige noget. Ja, ha' det godt. Nede i varmen. Hils familien. Vi får alle sammen. Ja, hilsen fra os alle sammen. Hej hej. Hej. Ses Lars. Må du godt.